Den her video den er lavet for at vise, hvordan du kan lave nogle objekter på en masterside, og så gøre dem redigerbare på de sider, som der er baseret på den master. En ting er selvfølgelig at lave et enkelt objekt tilgængelig af gangen ved hjælp af override, men hvis du har mange objekter, som du altid gerne vil have skal være redigerbare, så er der desværre ikke nogen feature endnu i InDesign, der kan det. Men man kan komme om det, så det alligevel er til at arbejde med. Så jeg starter lige med et nyt dokument, et A4-dokument. Jeg tager bare en enkelt side, og lige snart den er kommet ind her, så går jeg ind på min masterside, og så sætter jeg lige et par tekstfelter. Der laver jeg lige en overskrift, skriver her er overskriften, og jeg gør den lige lidt større. Der. Jeg kan give den en anden farve, og selvfølgelig også en anden font. Her i det her tilfælde, der er det jo fuldstændig lige meget. Jeg tager også et tekstfelt, og så skriver jeg lige, her er et tekstfelt, og den gør jeg også lige lidt større, og så vælger jeg lige endnu et tekstfelt, og det sætter jeg også lidt op i størrelse. Og dem her, da de senere skal overstyres, så kan vi jo give dem en anden farve og font, lidt typografering, så de ser lidt anderledes ud. Det der er interessant nu, det er, at de er på vores masterside, og derfor er det selvfølgelig også på alle de sider, der baserer sig på den master. Jeg kan se, der er et lille A heroppe, og det er fordi, at den er baseret på den master. Hvis jeg vil ændre det, og jeg havde mange forskellige mastersider heroppe i toppen, så kan jeg selvfølgelig gå op i menuen til Pages panel, og så kan jeg vælge Apply Master to Pages, og så kan jeg vælge, hvad for nogle sider der skal være for en master. Så det er der ikke noget nyt i. Det der også er, det er, at jeg har mulighed for at redigere de her. Som udgangspunkt så er de jo låst, men hvis jeg holder Command Shift eller Control Shift på PC'en nede, så har jeg mulighed for at åbne og redigere i tekstfeltet. Hvis jeg går tilbage til min masterside og nu flytter den her, så vil den stadigvæk opdatere positionen. Kan jeg se på side 1 her, på den side, som er baseret på den. Men nu hvor jeg har åbnet op for den, og jeg så skriver lidt mere, så vil jeg stadigvæk, når jeg går tilbage til min masterside, have den gamle tekst, og så vil jeg kunne rette den til, og man kan se her på side 1, hvis jeg lige klikker på den, så er jeg tilbage til den gamle position, men med den opdaterede tekst. Så den tager altså ændret de grundlæggende egenskaber, som der er ved et tekstfelt, og bevarer dem, som jeg har rettet til på siden. Hvis det nu er sådan, at jeg rent faktisk på min masterside, jeg dobbeltklikker lige på mastersiden igen, gerne vil have begge tekstfelter til automatisk at blive redigerbare, når jeg laver en ny side, så vil det være fantastisk at kunne have sådan et menupunkt, men jeg har lidt det modsatte, kan man sige. Jeg har mulighed for at låse de ting, som jeg ikke vil have, skal overrides, som det hedder på engelsk. Så hvis jeg for eksempel vælger overskriften, den skal altid være låst, så den vil jeg ikke røre ved, så kan jeg holde kontrol ned og klikke, eller bare højre klik på PC'eren, og så vælge at klikke fra i Allow Master Item Overrides. Det lyder som et blødt rockband fra 80'erne, men det betyder simpelthen, at jeg nu ikke tillader, at den her bliver overridet på de underliggende sider. Så når jeg går ned på min side 1 her, eller simpelthen laver en helt ny side, så vil jeg se, at side 2 også automatisk har alle de elementer, der var fra mastersiden. Men hvis jeg så går op i menuen, så kan jeg vælge Override All Master Page Items. Genvejstasten er Option Shift Command L eller Alt Shift Control L på PC'eren. Hvis jeg gør det, så tager den simpelthen og gør alle de tekstfelter, som der var på, eller objekter, billedfelter, hvad der nu er, redigerbare på siden. Så det er altså en praktisk måde, hvis jeg har 50 felter, som jeg gerne vil redigere, og jeg har typograferet dem, givet dem farve, font og størrelse, men nu vil jeg simpelthen bare gerne redigere dem, og jeg gider ikke at trykke Command Shift ned hver gang. Overskriften her, den er stadigvæk låst, men jeg har ikke mulighed for nu at override den,
overhovedet. Så det er selvfølgelig den hage, der er ved det. Der ligger en feature lige i øjeblikket hos InDesign udviklergruppen, så det kan være, at vi får et lille menupunkt nedenunder, der hedder Make Editable on Pages. Men sådan som det er nu, så er det nok den eneste bedste måde at komme om problemet på.